til at søge ly, men det er rigtige lystfiskere ikke noget til overs for. Hvad siger du til, at de fleste af dine kolleger der, de har valgt at søge indenfor? Kast efter kast, hvor ikke alle rammer søen, giver ikke rigtig noget resultat, selvom fiskene er tæt på. Indtil Mathias, der aldrig har fisket før, viser de gamle, hvordan det skal gøres. Men selvom det ikke rigtig bliver til noget ved søen, så ved en gammel søhund, at regnvejr er det bedste fiske. Hej. Det er ikke, at det regner og blæser. Hej. Hej. Der er mange liv. Rækker du tunge? Men når fiskene alligevel ikke vil bide, er det rart at varme sig på en snaps i ly for regnen. Så er der ikke mere Danmark rundt i denne omgang, men vi er tilbage i morgen. 4 nyheder fra hele landet. Danmark rundt.